I dag har jeg sgu sovet inden. Klokken er 7:30. Jeg er heldigvis ikke udvildt, fordi jeg skulle tisse her og ligge og været på nettet og alt muligt godt. Men noget jeg har nyt og noget jeg har savnet, så må jeg sige, så har jeg faktisk savnet blæsevejr. Det har blæst rigtig dejligt nat. Jeg hører den her brusen i trætoppene, og det giver sgu bare et eller andet helt unikt, som det er, som jeg ikke vidste, jeg savnede. Så derhjemme, når jeg kører modvind, sæt lige pris på det. Det er sgu meget dejligt. Hej så. Grævene her. Klokken er 10:15, og vi er klar til at komme ud af vores lejr. Vi har været rigtig teenage-agtige. Vi er kommet rigtig sent afsted, og det har været også vel ondt. Vi er kun 10 miles fra programmet, så derfor har vi ikke det helt store hastværk. Så det er maks 4 timer. Det er nok 3,5 timer plus minus. Der skulle lige være en rimelig teknisk nedstigning, om ikke så lang tid har vi fået videre en dayhiker, som går sydpå. Så det har været meget fint lige at få det lille gode råd. Fik også lige, vi har ikke noget gas tilbage. Der var ikke noget i byen i går. Vi prøvede en 3-4 sted, eller vi. Det gjorde Bamboo og vores Trail Angel. Men vi fik lige et godt tip af en trail angel, vi lige kunne ringe til. Og som sagt, som gjort, så ringede vi til ham her, Grandpa eller Joe, og hørte om han kunne give os et lift, så vi kunne købe nogle gasbeholder. Nej, det kunne han ikke. Han havde da nogen, han kunne sælge til os. Så vi har bestilt to, og dem skal vi så ud og hente i morgen. Han kommer ud ved sporet. Så vi sparer endda tid, bliver kørt til os, betaler selvfølgelig for dem, og betaler selvfølgelig også ekstra for hans gode gerning. Og det er jo kun fedt, at man lige kan. Det er jo fedt at med en der går sydpå, som lige giver os et par gode råd. De næste 4 dage, inden vi rammer Dalton for at få lidt mere mad, der kan vi jo også få et bad, så må vi se, om vi har tid til det. Jeg trænger noget, så jeg kan valge til en ny t-shirt. Man kan nok ikke se det her. Den bliver nok lige syet lidt i aften, og så skal der købes en ny t-shirt. Den når ikke hele vejen, og den har også fået ikke bare en farve af grå. Ja, der er mange myk herude, så jeg står og danser lidt. Den er tæt på 50 Shades of Grey. Som man måske kan se. Den er pænt ulækker. Den er ikke svedig endnu. Og det er bare forskellige nuancer af indlejret af sved. Så en ny t-shirt, som jeg havde håbet på, skulle gå hele vejen. Men det er okay. Den føles klistret og ulækker. Så måske en ny t-shirt til at klare de sidste 700 miles. Minus, plus, minus. Så vi glæder os til dagen i dag, hvor det også er blevet lidt køligere. Det er vel mellem 20 og 25 nok. 23 grader. Og lav luftfugtighed. Det kan jeg godt lide. Jacob. Yeah. My son. Came back.
My hat's off to you guys. That's a lot of work. Det højeste punkt i Connecticut. There's a very many people can we get up here. Two more. Maybe two more. Så er vi lige ned, kom ned af Bear Mountain. Det højeste bjerg i Connecticut på, jeg ved ikke så meget, når jeg lige får konverteret fra fod til meter, men 706 meter. Og der var masser af mucklers, som en thru-hiker har skrevet på et forum. Når han omtaler day-hiker, så... Men der var i hvert fald masser af folk ude på sådan en god lørdag med rimelig fint vejr. God nedstigning, som krævede skulle være en lille smule opmærksom, men ikke noget særligt. Vi er begyndt at blive lidt erfarne i det. Går vi lige ved siden af et meget, meget klart vandløb, og det faktisk er så dybt et sted, at jeg sagtens kunne sidde der, og måske endda vand op til midt på livet, så... Men i dag er det faktisk ikke så varmt. Og det her vand, det er i hvert fald helt sikkert pivkoldt. Så det er jeg klar til at sidde og skrige som en stukken gris. Nu er der snart frokosttid. Yeah, I don't think. No. Oh, they have been tough. Tough, tough, tough. Tough, tough, tough. Så er vi netop kommet ned efter vores opstigning til Mount Everett. 2300 et eller andet. Fodtøj. Det var stejlt. Det var meget, meget stejlt. Så det har nok været vores hårdeste stigning i flere uger, tror jeg. Heldigvis ikke så lang, og en helt rigtig dag at tage kun 10 miles. Nu er vi omkring en mile fra vores endelige destination. Det sætter vi stor pris på. Nu skal vi hjem og sysle. Skal syde lidt ting og
skrevet til lidt forskellige leverandører omkring nogle af vores produkter, der er gået i stykker og så videre. Og så bare slappe af og gøre klar til en lidt længere dag i morgen.